Velkommen til Lyms mest skoft tank guide på Nexus King. Faktisk en af de eneste svære bosser i det her raid her. I hvert fald for tanks. Har lidt viben af Sidenaphrius, synes jeg selv. Men ja. Nå, men det vi gør, det er, at jeg spiller Prot Warrior, og så har vi en Monk. Vi vil gerne have en Monk eller en Paladin for at tanke breaths og solo tank Conqueror, det skal jeg nok vise jer. Det er rimelig nice. Det er rimelig nice at have det. Man kan også solo tank eller gøre det som Paladin og Monk gør på nogle af de andre tank classes. Det er bare lidt skoft. Okay, boom, vi starter. Det vi gør, det er, at jeg starter, of course, med bossen. Og det er jo bare, sker ikke en skid her til at starte med. Går lidt. Bum. Jeg smadrer lidt. Prøver lidt at lave noget damage. Det sker ikke særlig meget. Lige inden jeg er færdig med at kaste der omkring. Bum, jeg løber ud. Vi stiller bossen på blå. Så den her drage her, den bliver baitet først. Der kommer en beam her fra den her drage, der lige forsvandt her først. Det er sådan vi gør. Nu er spørgsmålet. Der kan komme Vanquish eller Conqueror som den første. Og det er altid mig, som tager den første. Det bliver Vanquish. Det betyder så, boom, jeg peger den lidt væk, lidt over til siden, men stadig gør sådan, at folk de kan stå heroppe eller herinde-agtigt. Jeg bruger kun et spell reflect, fordi den her Vanquish skader ikke en skid. Jeg bliver nok tilbage, jeg charger ind igen. Mere rage, boom. Nu kan se her, der kommer beams. De kommer derhen, hvor folk de står, hvor de baited dem. Den anden tank, Balo, han tager næste Vanquish. Man taunter selvfølgelig inden kastet er færdigt. Så jeg har været tauntet her, for nu ved jeg der står på min weak der kommer en Conqueror. Boom. Jeg har bossen Conqueror. Vi står herude. Og når vi får Conqueror'en, så løber vi herhen først. Så løber alle sammen herhen. Det betyder, at der ikke kommer nogen beams. Der burde ikke komme nogen beams lige nu. Lige her. Fordi der er ikke nogen, der har stået her før i fighten. Godt. Boom. Her bruger jeg kun en shield ball. Den skader det ikke. Den skader en del, men ikke lige så. Den skader meget mere end Vanquish. Det gør den. Vanquish skader ikke en skid. Jeg tager bossen igen. Der kommer claws nu. Vi holder bossen på blå. Når den første claws går ud, så rykker jeg lidt. Så stopper jeg op. Og så kommer næste claws, så rykker jeg videre. Så dem med claws, de kan egentlig teknisk set stå stille. Simpelt. Vi går over blå. Vi vil gerne have den her drage aktiveret. Der kommer Mythic Mechanic. Hold up. Der kommer sådan nogle sjæler her, man skal kigge på. Først kommer der en sjæl. Næste gang kommer der 2, og så kommer der 3. Boom. Vi har en grøn linje midt på skærmen, der viser, hey, den vej skal du face. Jeg facer den. Boom. Ja. Balor er ved at tage frettet her. Jeg er nødt til at holde bossen. Hvad kommer der nu? Der kommer en Conqueror. Det betyder, nu skal vi alle sammen soak. Vi vil gerne vente til den første beam her, som kommer og spawner lige om lidt. Jeg kan lige vise jer her. Boom. Den spawner. Den burde gerne køre igennem raided. Så det vi gør, det er, at vi løber til siden og så om bag beamen. Så kan vi umuligt blive ramt af nogle andre beams. Det er så simpelt, som det er. Boom. Vi løber sådan, ikke helt om bag. Sådan lidt. Bagud tager næste. Jeg taunter inden kastet er færdigt. Og det bliver en mere Vanquish. Boom. Jeg trykker spell reflect. Det skader ikke en skid. Og så tager Bagud det. Der sker lidt meget i fase 1 i forhold til de andre, synes jeg selv. Der kommer claws. Jeg venter med at rykke. Jeg rykker. Der kommer claws. Jeg rykker igen. Vi skal over på Lilla nu. Vi vil gerne aktivere den her drage nu. Der kommer spøgelser. Nu kommer der 2 spøgelser. Hold up. Vi facer den første, og så facer vi den næste. Rimelig simpelt. Jeg har bossen, for jeg tager altid første mechanic her. Det bliver en Vanquish. Jeg facer den bare væk. Og fordi jeg er warrior, så kan jeg bare, hvis man lige tager et skridt tilbage, så bliver du nok til, at du kan charge ind igen. Og hvem gider ikke have mere rage? Jeg taunter mit cast for Balo. Balo her, han taunter selvfølgelig, tager de her Conquerors selv, det kan I lægge mærke til, han tager dem helt selv. Det betyder, at han skal have nogle externals fra the boys af, fra healersne af, eller et eller andet, så han kan overleve det her. Fordi det skader lige lidt. Det skal man lige være vaks på. Det skal man lige koordinere med healersne, eller bark, eller whatever.
hvad skal han bruge til at overleve? Han spiller også med Cheat Death Trinket, for at være sikker. Jeg tager den. Conqueror, vi rykker herover. Selvfølgelig vil jeg ikke rykke direkte ind i en beam. Man skal være lidt vaks. Du skal ikke bare have en fix. Jeg synes ikke, du skal have en fix position hele tiden. Du skal også lige kigge. Okay, fordi de her beams, de kan godt variere lidt, hvor de kommer hen af. Så kig lige, hvor de er, og så stå ordentligt. Vi får en AMZ her. Det skader ikke en skid. Bum. Jeg tårner til sidst her igen. Nu kommer der 3 spøgelser. Det skal man lægge mærke til. Tag første, tager med anden, og så med tredje. Jeg bruger en shout her, fordi nu kommer der stor heavy raid damage. Se, folk de er lige ved at dø her. Boom. Bossen tipper ind. Man kan lige gå ind og pumpe lidt, hvis man vil. Og den bliver knocket tilbage. Så er det vigtigt. Alpha Omega. At når dragen spawner, taunt dragen. Jeg taunter dragen. For jeg skal ikke tank breathet. Så jeg taunter dragen. Og jeg kaster nogle heroic throws på den, bare lige for at være sikker på, at jeg har den. Det er en god idé, for taunt virker ikke altid bare. Jeps. Her, der kommer nogle cirkler. Vi kan se her, der er kun plads her. Enten skal man stå ved stjerne, som vi er på lige nu, eller så skal man stå herover hvor bag min team health bars. Det går an på, hvor cirklen er. Fordi der er lige lidt hak ind her, så derfor skal vi stå her. Jeg tager bossen. Jeg dragger den hen. Den bruger Cosmic Maw på mig. Det skader fucking meget. Skal jeg bruge en shield wall eller et eller andet her, for at kunne overleve den. Og så tager Balo, han taunter Void Wing. Det er vigtigt, han taunter Void Ring. Og så peger den væk, for den skal til at lave et frontzoom nu. Det er vigtigt at tænke på, som den her tank her, som mig. Der har stadig en bleed på mig. Altså den skader, den her bleed, den skader rimelig meget, vil jeg bare lige sige. Jeg ved ikke, jeg spiller på Night Elf, så jeg ved ikke, om man bare kan dwarf den. Det kan man nok godt. Så det skal man lige være ops på, hvis man har spillet dwarf. Det er nok rimelig big. Halo, han tager den, han kigger bare den her vej. Boom. Så er det vigtigt, at vi har en gate her lige nu. Når de her portaler, de peger 2 beams ud af, så skal vi ind. Det betyder, når vi ser den første, som det kommer her, så skal vi gate ind. Det skal vi ikke. Undskyld. What the fuck? Vi kan bare raw. Vi raw, og så løber vi ind. Det er rigtigt. My bad. Jeg har ikke været på den her boss nok, kan I se. Så ved man, at de næste par beams, de vender indad. Så gater man. For ellers har man ikke tid til andet. Hvis der var en, der vil snittet af de her beams, boom, wipe, færdig. Så står man lige her, og man sørger for, at man står helt op på markedet, så man ikke bliver ramt af de her beams, der lige rammer ind her til sidst. Så er det intermission. Vi deler holdene op. Vi spiller 3 healers, by the way. Så I ved det. Det er pisse ligegyldigt for tanks, altså whatever. Jeg er heroic leaper herover, for jeg er højre side. Jeg er ikke en del af kick rotation, fordi jeg skal nødig have for meget ansvar. Rolig nu, Batman. Jeg sørger lige for, at jeg har kontrol over de her ads. Jeg thunderklapper, AoE taunter, bare lige for at være sikker. Det vigtige er, at kommer der et stun. Man skal stunne, helst gerne, for at undgå så meget damage som muligt. De her Reapers. Jeg stunner først, skal I se her, en Shockwave. Så har vi vores anden Warrior, der større mere Shockwave. Og vi har sådan en Shaman, der laver mere stun. Det sørger for, at de her Reapers ikke ud og sætter dots på folk. Boom. Vi dræber dem her. Vi sørger for at bare holde Titan i midten. Vi står bare, så vi ikke bliver ramt af beamsene. Titan skal selvfølgelig dø først. Der kommer Dread Mortars nu. Alle går herind for bait. Så plejer jeg altid at have aftalt med mit hold her, at jeg altid løber mod gaten, mod entrance, hver gang, så alle kan få fuld uptime på adsene. Det er en god idé, at lige vide. Der er måske mange her, der mister uptime, ved ikke at bare gå herover. Det er en niche ting. I har nok damage. I burde have nok damage, hvis man spiller 3 healer, til at bare own det. Og det selvfølgelig var beams, det var ved med at pumpe fuldstændig. Ja, der sker ikke en skid på den. Der sker ikke en skid på den her platform. De er blevet nerfed så hårdt. Altså, det er fuldstændig ligegyldigt. Vi dræber det alt for hurtigt. Beams er... Boom, vi er allerede færdige. Vi hopper tilbage. Jeg tager bossen igen, fordi bossen laver altid Cosmic Maw først. Vi stod over på stjernen før, så nu ved vi, at nu skal vi herover og stå med det her lille indhak. Så simpelt er det. Så vi rykker bare bossen derover med det samme. Hvis det var her og der før, så skal vi herover på stjernen. Ja, sådan det. Jeg tager bossen.
Der går lidt tid her, fordi vi var rimelig hurtige, så der går lidt tid før brysten rigtig laver noget. Der kommer cirklerne, vi kan se, indhakket er her, perfekt. Den burde lave Cosmic Maw lige om lidt, boom, jeg popper en Defensives, perfekt. Balo han tager Voidwing for at pege Breath væk. Så ved vi også godt nu, at vi løb ind til at starte med før, så nu bliver vi bare. Nu kan vi bare blive stående. Se, beams der peger indad, vi bliver bare stående. Man sørger for lige man står helt oven i her. Og så gater vi ind, for ikke at blive ramt. Boom. Ja. Så kommer vi til The Pump Phase. Her har jeg lidt, min cooldown-line er snart op med min avatar og lort og spire. Jeg vil gerne først bruge alt mit shit lige omkring 35%, så jeg bare kan fuld execute. Så jeg er gerne med jeg bruger avatar nu, jeg popper det hele lortet nu, og så pumper jeg fuldstændig. Jeg får en lortelok, men det er ikke det, vi tænker på. Som tanks, fuck no loks. Altså, vi er her for... Ja, det er bare en god undskyldning. Her, vi havde fået bossen ned på 43%. Det er jo vanvittigt. Normalt fik vi ned på 50-51%, men vores damage var åbenbart alt for godt, det her pull. Og det skal siges, vi har ikke rigtig haft så mange pulls i P3 her. Vi kan se, at vores bedste er 31% indtil videre. Så det er faktisk lidt crazy, vi bare vælger at dræbe den nu. Jeg tager bossen først. Jeg dragger bossen lidt over til siden, så de her range, der løber herned, de kan stadig nå bossen. Der står, at jeg skal drop på X, og der er det hele, så man behøver ikke engang tænke. Du kan jo se det hele. Jeg står bare her. Jeg popper Commanding Shouts, eller hvad det hedder, for at give mere HP. Og jeg popper nogle Defensives, fordi det skader lidt. Vi bliver dragget her. Balo tager bossen. Her løber vi ud af. Se, der kommer de her runde ringe. Vi løber ud af først. Så har vi en lyd, når nogen siger 3, 2, 1, ind. Så jeg var så lidt langsom her. Så løber man ind. Så finder man bare de her, kante. Det er vigtigt bare at overleve her. Man har nok damage til at dræbe bossen. Overleve. Starkillers. Boom. Vigtigt. Starkillers spawner altid bag bossens ryg. Så vi går lige lidt tilbage her. Så. Vi kan se her. Balo, han står her. Han sørger for, at Starkillers er nogenlunde i midten. Så de spawner sig lige bag bossen ish. Så lige bag dens ryg. Så nu er Starkillers rimelig nemme for the boys at se. De bruger vocals som tank. Lad mig lytte på dem. Bare tag den i midten. Du tager altid den i midten. Der er ikke så meget at tænke på som tank. Jeg tager bossen lidt. Der kommer mere omgang Starkillers. Jeg vil gerne have den her over mod grøn. Der var en grøn marker hernede. Så at bossen facer lidt mod grøn, så at Starkillers spawner herinde i midten. Du kan se, nu spawner de. Og jeg tager selvfølgelig bare midten. What the fuck? Ja, boom. Så ser jeg, nu har Balo den. Han skal droppe på orange. Så nu hvor han begynder at bruge Galactic Smash, så tårner jeg bare, og så pumper jeg bare. Så pumper jeg bare indtil der sker noget. Vi bliver trukket derhen. Vi vil gerne bossen direkte ind imod midten igen her med det samme. Det skal siges, det er det første gang, vi prøver rigtig det her pull, næsten. Så jeg vidste ikke helt, hvor vi skulle hen her, men jeg kan se her, der kommer et lille rum herinde. Det er perfekt. Vi tager den. Der er ikke nogen, der er nogen, der falder her, okay? Vi løber lidt videre. Bum. Og vi burde være safe nu. Jeg spawner de her Starkillers elendigt, skal det siges. Kan I se her, altså de spawner inde i de her, altså det er fuldkoppen. Jeg tænkte bare, okay, jeg fucker det hele op. Men jeg tager den i midten, og boysene, du kan se, vi har en her. De fuldstændig owner den faktisk. Jeg ved ikke, hvordan de gør det. De redder dagen. Jeg dør. Heldigvis er der en Totemic Revival, så jeg kører bare direkte tilbage. Der står Taunt Boss. Det skal jeg ikke. Jeg har lige taget Starkiller. Det ignorerer det. Jeg går lidt i panik her, skal det siges, okay, fordi vi ikke været så langt før. Så det er det, så Starkillers rammer. Balo han baserer den perfekt. Jeg tager den igen. Nu kommer der Galactic Smash igen. Jeg skal over på grøn, kan vi se. Så jeg løber lige igennem her. Upsidu. Og de andre DPS'er, de går på hver vores side her. Alt her, bossen er nede på 8%. Det er bare survive. Nu. Ja, vi venter lidt, og så går vi igennem. Der er et lille hul her igen.
og et lille hul her igen. Der vil jeg nok have blevet her, for at være ærlig, så vi kunne spawn de her Starkillers ordentligt. Men jeg tror faktisk, det virker okay. De er så på Balo. Så her, der er en, der rammer her, og der er en, der rammer her, og Balo rammer den i midten. Boom. Jeg begynder lidt at ryste her, ikke? Altså, bare lige så jeg ved det. Men jeg ved, okay, jeg har bossen nu. Hvis der kommer en Starkiller nu, så skal vi bare lige ramme den. De spawner faktisk rimelig godt, vil jeg sige, selv. Jeg ved ikke, hvorfor de vælger at krydse over hinanden, men de siger bare, jeg tager venstre, og så tager den anden bare højre. Så nemt er det. Og vi dræber bossen. Rimelig simple guides. Der er ikke mere til den. Den tager nogle par pulse for at lige blive god til. Der sker lidt mere for tanks i fase 1 end alle andre bosser. Jeg kommer nok til at lave en guide på Dimensions også, når vi en dag kommer til at dræbe den. Tak for at I så med, og hvis der er nogle spørgsmål til noget som helst, så kan jeg nok ikke besvare dem, men jeg skal gøre mit bedste. Så ja, tak for at I så med, og jeg spiller Warrior på den her, ikke Death Knight, Bob.